Om 109 km, kør ind i rundkørsel, og derefter tag anden til højre. Okay, var det anden til højre? Ja, om 109 km. Fedt nok. Perfekt. Check. Ja. Det er et ret langt kort, som Ukraine-kort. Undtagen Ben i 2 sekunder. Vi skal nemlig ikke, fordi du er ikke fra EU. Jeg går og lader på det. Det er faktisk rigtigt, ja. Men er der ikke et eller andet samarbejde? Er der ikke en samarbejde? Jo, det er der. Jo, kategoriseret. Ja, perfekt. Vi kører bare igennem. Der er også... Ej, men det er svært. Han ryger ind under den. Nej. Nej, seriøst, de lugter. Det bliver dig, der... Ja. Og de er gået hjem simpelthen? Ja, det tror jeg sgu. Det er lidt ironisk, at vi holder i kø med en Ford Mondeo, som er slukket. Slukket. Er der kommet noget bag ved os? Der kommer der en. Okay, vi er enige, jeg slukker den her. Eller hvad? Ja, vi er helt enige om, at du slukker kameraet. Så er vi i Ukraine, drenge. Hvad siger I til det? Så er vi i Ukraine. Et år før EM køber 8 kammerater en gammel bus og drager på et fodboldeventyr gennem Polen og Ukraine. Bevæbnet med 16 fodbolde og 3 kameraer rejser de dybt ind i Østeuropa for at få et glimt af det lokale liv i de 8 værtsbyer. Dette er historien om fodboldbussen. Drengene har nu krydset den ukrainske grænse og finder nye fodboldvenner i byen Lviv. No, I think that really without any discussions that football is sport number one in Ukraine. So every kid is playing football. So they cannot find a kid who is not playing football. So I'm Oleg Zasadny, head of city department responsible for Euro 2012. The idea was born in Lviv during celebration of 110th anniversary of the first football match, which was played in 1894 in Lviv between Lviv and Krakow team. And then during the celebration, the head of Football Federation and the mayor just discussed the point, and then they came to the conclusion that we should apply. Yeah, I can say now that we are really doing a huge step in the development of the city. So I think with this, without this event, without this pressure from European community, from UEFA, from Ukrainian government, we would not do these developments. So that in terms of the airport, in terms of the public transport, so we are not doing one step. I think at least 5 steps forward. There is no east or west of Ukraine. There is no Ukraine or Poland. We are just doing one event. Vi skulle ind på det der hostel, men vi var sindssygt skæve.
Den der ejer hostel. Så det var sådan lidt, om vi skulle efterlade alle tingene vende. Altså man kunne bare se, der var rullet sådan 2 grå gardiner ned for en væk og inde der. Så altså, nu venter vi på de andre dernede i turistinformation længere nede i byen. For at finde ud af, hvor vi er henne, som Adams så fint formuleret det. Og hvor vi skal hen, så vi kan komme ud til kamp. Vi har lige nu en time og et kvarter til kampstart. Og så skal vi have en Big Mac-menu, så vi kan få noget morgenmad og lidt energi ind i kroppen, så vi kan få løbet forhåbentlig 2 gange 10 minutter. Er du sgu nu? Ja. Det er sgu lækkert at høre. Ja, det er det sgu. Vidar, du ser ikke ud som om, du sådan er mærket af det her vand. Nej. Du ser sådan forfærdelig norsk og frisk ud, som du plejer at gøre. Det er faktisk for uroligt, jeg tænker det. Det er noget givet. Jeg gennem til foran. Fedt. Så glad for hver kamp, vi skal spille, Andrea. Ja, ikke også? Jo. Men det værste er, at jeg var faktisk opdaget fodbold, der er ret skægt. Ja. Jeg vil nødt indrømme det, men det er faktisk ret underholdende. Så jeg må svede lidt. Fuck! Det er så, der skal gå. Серьезно? Я ничего менять не буду. Spørg her. У Львові побувала незвична комісія, яка інспектувала готовність міста до чемпіонату Європи з футболу. 8 хлопців із Данії подорожують містами Євро-2012 та грають дружні матчі. Що ми справді хочемо протестувати, це як футбол впливає на людей. Що він може зробити з людьми. Сподіваємось зустріти багато людей, потоваришувати з ними. Зі Львова прямують у Донецьк, Харків і назад через Київ, Варшаву та Гданськ до рідної Данії. На все про все у хлопців 3 тижні і 2,5 тисячі польських злотих. Подорож фіксують на відео та фото, аби згодом використати матеріал у власних наукових роботах, розмістити на Ютубі та віддати данському телебаченню. Аби ті уже у 2012-му перед кожним матчем показували невеличкі кліпи про приймаючі міста. Перші оцінки... Det virker ikke sandsynligt, at det ligger herude. Det kan være, at deres stadion bare ikke er... At det bare er et hul i jorden stadigvæk. Det bare ikke eksisterer. Det bare ikke eksisterer. At det er en myte. Jeg talte med ham, Michael, i går, han sagde, at om stadion, det begynder vi at bygge i september. What? Det er mega fedt. Så skulle det gerne være klart. Det var fedt. Det kunne være fedt, hvis det lige op på en måned. Men det kan jo reelt godt være. Gør det. Og... Der er noget, der ligner et stadion der. Kæft, mand. Det bliver jo ikke færdigt. Det bliver aldrig færdigt. Det bliver ikke færdigt om et år. Der er en verden til forskel på Ukraine og Polen lige nu. Det er der politibetjente. Det er militær, faktisk. Han der, han tror på os. Han der Der er en dag, og så skal vi videre. Ja. Det er godt med kropsrådet, der er lidt umuligt, altså. Ja. Vi skal bare virkelig så utilfredse, om de kan. Ja. Vi skulle have jakkesæt på, det var det der tricket. Ja. Vi er for meget teenager. Nej, vi ligner dokumentarister. Вот так. Объясни им, потому что у меня нет времени с ним стоять, у меня люди уже пришли, а я им... Sorry? But listen, we have all the other stadiums. We have in Kiev and we have in Donetsk and we have in Kharkiv. But this will be the only stadium not in the movie then. Nu får han besked, hvor enten sparker til røven, ja. Eller det er lige nu, det sker, ja. Om vi kommer ind, eller vi ikke kan. Altså... The end. The end? Це я хочу покататися.
That was the end. Is there somewhere we can go around here then? No. It's impossible. That's impossible to film from out here. Yeah. Yeah. Present, yes. Vil du skrive? Ja, selvfølgelig være. Ja. Thank you. Thank you. Sorry, no. Ja. No worries. Job to job. Jeg elsker sådan nogle kontrolpostfolk. Det fedeste var jo, at de var jo sindssygt glade, de to mænd. De var så glade. De havde lukket os ind. Ingen tvivl om det. Ja, det er helt sikkert. Han blev jo glad for fodbold. Han blev også glad for fodbold. Men jeg tror måske også bare, det viser, at man skal rent faktisk have en aftale, når man siger, at man har en aftale. Fiktive aftaler, de holder ikke helt. Jo, jeg tror, vi kunne have fandme tæt på. Det var fandme tæt på 2 gange, og det var hver eneste gang, de samlede telefonen op og ringede til en ovenover dem. Og de blev nødt til at hive den, fordi de var jo lige på nippet til at lukke os ind. Men altså, ja, vi prøvede på mænd. Det gik ikke så godt. Hvad siger I til selve stadion, altså? Det bliver aldrig færdigt til tiden. Aldrig. Ikke en Det var en kæmpe byggeplads. Det var jo, de har bygget betonskelettet. That's about it. Що розписано? А давай грати. Будемо грати. Будемо грати. Рам. Ja. Eller så det er Ukrainian. Ja. Накуня. Григорій, Рома, скажи, тут команді буде через місяць часу. Анатолій. 22 роки. Анатолій, 89-й. In 1989, Mr. Anatoly, first guy to play football. Окей. Так, мужики. Skål! Always after football, a little bit. For healthy. Prøv at smage. Det hjælper ret. Det er lokal vodka. Det er den lokale. Lige om lidt, så danser det bare på banen. De skal også bruge nogen til at danse i halvlejen. Може десь у лісах ти приходиш до мене, червону руту не шукай вечорами, ти не бистрая вода, то й бистрая вода синіє, то й бистрая вода синіє. Skal jeg sige, at fodbold ikke United-folk. Der har været landskamp med Ukraine så 21 har spillet i nu 50 minutter. Der er ingen, der ser den her kamp, men folk er kommet på grund af, at det var der. Og det er derfor, de er her nu. Det er det eneste sted i byen, hvor man lige kunne, altså lige her omkring, hvor man kunne se fodbold på en bar. Vi skåler med vores venner, og dem som vi kender, og dem som vi ikke kender, dem skåler vi med. Skål!